Jeg er en glad mand i dag. I omkring et år har der været tale om det kommende campusområde på Handelsskolen, og onsdag den 3. november blev det første spadestik så taget, og som Per Tvinge fra arkitektfirmaet Vitras bemærkede, er det ikke så ofte at foretage første spadestik i selskab med så mange brugere af det kommende byggeri. Det er dejligt at opleve jer alle sammen på en gang. Det skal stå færdigt 1. august 2011, altså 7-8 måneder. Hele balladen, også ombygningen af den gamle. Lene Andersen fra skolebestyrelsen understreger også sine høje forventninger til det nye byggeri. Som resulterer i en ny, smuk og moderne skole med fantastiske lærermiljøer, eller jeg skal vel sige i dag med alle de her mange unge mennesker, rigtig, rigtig fede læringsmiljøer. Derfor vil jeg sammen med borgmester Marie Stærke, som desværre ikke kan være til stede her i dag, ønske Køge Handelsskole hjerteligt tillykke med de kommende udvidelse. Tillykke! Den nuværende skole bliver udvidet med 3600 kvadratmeter, og det nye campus Køge skal også placere Køge Kommune endnu mere centralt på uddannelseslandkortet. Der er ingen tvivl om, at Køge bliver en stor uddannelsesby i Sjællandsregionen, med nye baner og sygehus og uddannelser, der flytter til. Og vi ser os jo som Køge Handelsskole, som en del af campus Køge, og i vores overordnede vision, der skal der flytte rigtig mange uddannelser herud. Og ministeriet er jo i gang med at lave campuslovgivninger, så vi kan etablere os i nogle store fællesskaber, uden nødvendigvis at skulle fusionere. Så det er stadigvæk en vision, at der er en 6-8.000 studerende, unge og ældre herude. Vi har rigtig meget voksenundervisning, helt op til bachelor også. De nye bygninger og ombygningen af det gamle skal allerede nu lægge rammerne til en helt ny måde at drive skole på i fremtiden. Og det er jo både noget med fjernundervisning og vejledning og stille miljøer, flystole, hvor man kan sidde og læse, og store rum og laboratorier osv. Og så vi tænker undervisning på en helt anden måde, end jeg kender den fra min skoletid. Og byggeriet har jo så bare skulle understøtte det, vi gerne vil være kendt for 5-10 år, når det hele er gennemført. Men stadigvæk som en del af, at EUC er med, socioskolerne er med, vi har University College og der laver uddannelser til supersygehus og så videre. De alle sammen ligger herude i sådan en stor by, ligesom RUC. Jeg ved, om Køges fremtidige uddannelsescenter så kommer til at hedde KUK.